Hej alle sammen og velkommen tilbage til endnu en video. Det her det er nok en anderledes video, men det er fordi, at vi har lavet en Discord-server, der er til MS Halm og Fredstrupgård. Men når jeg lægger et link til Discord-serveren i beskrivelsen, så I bare skal klikke på den, så burde det være meget nemt. Men vi starter. Når I kommer ind, accepterer invitationen, så står der velkommen til. Så jeg sætter navn til MS Halm og Fredstrupgård. Håber du får det hyggeligt herinde. Og så nyheder, det er hvis der er noget nyt, I skal vide om serveren eller noget. Og så info om MS Halm og Fredstrupgård. Vi er 3 ejere, eller vi er 2 gårdejere, men har 3 gårdsteder. Men vi er ved at arbejde på, vi har 4 eller 5 endnu. Så. Men MS Halm leverer høster og leverer halm til Fredstrupgård, hvor Fredstrupgård har 6 kostal og 3 indhegninger. Og lige nu driver vi 322 hektar. Så, og I må meget gerne smide en ansøgning. Og herinde, der har vi, og så skriver I bare, hvad for en I gerne vil arbejde på, og så finder vi ud af det. Og så har regler. Respekter endelig de regler her. Vi har ikke lavet dem for sjov. Please, følg dem. Og hvis I ikke følger dem, så bliver vi altså nødt til at smide jer ud. Og det er ikke derfor, vi har lavet dem. Men vær sød herinde. Ikke mobning, drilleri eller grimme ord. Hvis man siger grimme ord nogle gange, så går det lige. Men ikke blive ved med det sådan mod en person. Sådan blive ved hver gang de kommer ind, så synes de jo ikke det er sjovt. Så please lad være med det. Og ingen bandord eller upassende ting. Det går bare ikke, hvis det er til den samme person eller de samme hver gang. Og så lyt til os, mig, Alexander og Felix. Og Felix, det er en, jeg har fået med ind i dag, fordi han skrev så sødt til mig. Og hvis jeg også skriver sødt til mig, så kan det godt være, at vi kigger på jeres ansøgninger. Men det er ikke lige alle, vi tager til at starte med. Vi mangler nogen lige nu. Men det er ikke fordi, vi siger ja til 10 ansøgninger. Det er sådan, men I skal være hurtigt på stepperne, hvis I skal virkelig gerne med hen. Så lyt til os. Vi bestemmer. Og hvis I har brug for hjælp, så tag os ved at skrive enten Alexander eller mig eller Felix. Så kigger vi på det så hurtigt, men så hjælper vi jer hurtigst muligt. Så skabelon til ansøgninger. Det er navn, alder, hvor mange timer har du i FS25. Og det gælder også, hvis du har spillet 19 eller 22. Det gælder også lille plus, men ikke sådan, at det er det, der giver dig en ansøgning. Og så hvilken gård ønsker du at arbejde på? Det er det så, skriv Fredstrupgård eller MS Halm. Så finder vi ud af det. Hvad vil du lave inden på serveren? Så skriver du 3 ting. Og hvorfor vil du gerne være med på serveren? Hvor tit kan du spille ind på serveren? Er du indforstået med, at du ikke giver mods videre? Er der noget, vi skal vide om dig? Altså sådan privat ting. Og så ansøgninger, dem smider I herind. Og så ansøgningssvar, dem svarer vi herind. Og der kan I se, at vi har skrevet tillykke til Felix. Og her er der nogle talekanaler. Og alt muligt. Og chat. Og real life billeder i virkeligheden. Og så er de setup. Billeder in-game. Det er billeder her. Playlist. Mega god. Den kræver ikke noget. Den er gratis. Man skal bare have en Google-konto eller en Apple-konto. Så nemt er det. Og hvis jeg har brug for hjælp til noget herinde, skriv endelig, tag os i det. Vi hjælper jer så hurtigst muligt. Planlægning. Det er hvis I kommer ind, så får I nok nogle roller. Der kan I se, at Felix han står for stallene, og Alexander står for indhegningen. Og det han har valgt at arbejde på Fredstrupgård. Fordi det er jo det, vi føler var mest praktisk. Og så nyheder. Hyggechat, hvis vi bare snakker en aften. Nå, der var lige, jeg skulle tjekke noget. Og så nyheder, hyggechat, hvis I skriver en aften, så sniksnakker vi bare lidt. Og så den her, og statistikker. Gud, endelig ikke rør ved den. Det er mig, Alexander og Felix, der skriver hende, fordi vi skal køre præcisionslandbrug på gårdene. Med halm og alt sådan noget, for at se, om vi skal gøre det bedre eller dårligere. Eller gøre det mere bedre, end det var sidste år. Og mods, det er kun til dem, der er herinde på serveren. Hvis vi finder ud af, at I har taget nogen, så snakker vi altså med jer.
Fordi det er kun til dem, der er herinde. Så markplan, der skal Felix i gang med at lave markplan til os. Så, men hvis I har noget, tag os endelig i hyggechatten eller chatten. Tag os endelig. Smid nogle ansøgninger. Vi tjekker på dem. Vi får et svar et par dage efter. Hvis vi er gode, hvis vi kan nå det, så får I et svar på dagen. Men ja, så smid endelig nogle ansøgninger. Vi glæder os til at se jer herinde. Og I må også godt komme herind bare ved at være herinde. Altså bare sådan for at se, hvad laver I. Fordi det herinde, det bliver vores sådan visekilde. Altså hvis vi nu køber noget nyt, så bliver det nok herinde, vi lægger det op først. Ind på videoen, så det vil være en fordel at være herinde. Og så endelig smid nogle ansøgninger. Gør det endeligt. Vi kigger på dem. Og det er også okay ikke smide ansøgninger. I må også godt bare være herinde. Men modsene, det er kun til dem, der spiller herinde. Og hvis vi finder ud af at tage nogle mods, så snakker vi lige med jer. Fordi vi gider ikke rigtig det, så. Men vi ses på søndag til den næste video fra Emma Salm. Så vi ses i næste episode. Hej hej.